budskabet med den her forestilling, det er ligesom gymnasietiden. Det er, hvad er det for nogle 3 år, man går igennem, og hvordan har vi oplevet det, og det bliver ikke decideret sådan, hvordan er det. Det bliver meget stereotyp, og det bliver meget overdrevet, men for ligesom at vise, hvad er det her egentlig. Det var godt nok dejligt. Forberedelserne ser sådan ud, at vi skuespillere, vi er meget sammen, og så deler vi os ud i de grupper, vi er i. Og så får vi skrevet nogle replikker, og vi får arbejdet, vi får arbejdet på scenen, og vi får prøvet nogle ting af, og så skriver vi det ned, og så prøver vi nogle nye ting af, hvad fungerer, hvad fungerer ikke. Så bagefter begyndte vi at diskutere omkring, hvem vi var hver især, og hvilke roller vi skulle være så her, fordi som at være skuespiller, så skriver vi selv, lave rollerne og selv skrive replikkerne til det her manuskript, der skal laves. Vi er jo danshold, så, ja. Så vi skal lave nogle forskellige danse. Ja. Det bruger vi meget tid på. Vi har meget indflydelse i, hvad vi selv laver. Ja. Never drop that alcohol. I know you think about alcohol. I know I think about that alcohol. For skuespillerne, der har de jo arbejdet meget med, at vi har den her styregruppe af de tidligere Drama V-piger, som ligesom skriver det og udvikler det i fællesskab med alle skuespillerne. Der er mange skuespillere i år. Der er cirka 20 skuespillere, der har været et stort run på, gerne vil være det. Og det har de så fået lov til. Det betyder så, at der ikke er så mange dansere og performer, fordi normalt så er der ikke så mange skuespillere, og så er de i stedet for dansere og performer. Så i år så det, har vi så 2 små dansegrupper i stedet for nogle hiphop-dansere og nogle moderne dansere, og så danser de også noget sammen. Og så skal skuespillerne og danserne også lave noget performance sammen. Så det er sådan en helt anden arbejdsproces, end vi tidligere har haft. Jeg vil sige, at skuespillerne, vi har lidt mere frihed, for vi har lidt den her større tilbøjelighed til at kunne have noget at skulle have sagt. Fordi at størstedelen af vores hele skuespil i sig selv, det er jo, eller hele forestillingen i sig selv, det er jo skuespillerne og musikerne, samt danserne og performerne. Men vi for det meste har mere at skulle have sagt, end hvad andre har. Altså, jeg kan godt identificere mig lidt med min egen rolle, fordi jeg spiller nørden, og jeg er altid blevet kaldt nørden. Der kan jeg godt selv se mig i det. Hvor nogle af de andre, jamen, så har de sagt, okay, jeg vil gerne prøve at spille noget andet. Jeg synes faktisk, at det har gjort sådan meget, at hver eneste karakter, vi har fået hver især, den passer faktisk meget til vores egen sådan, personlighed. Og vi har bygget lidt op på, hvordan vi er som personer, når vi er på gymnasiet. Og mine forventninger til forestillingen, de er ret store, fordi det vi har skrevet indtil videre, det bliver godt, det kan vi godt fornemme. Og det er bare en fed oplevelse, og det er en fed oplevelse at mixe det hele sammen, og når vi så står til øveweekenderne og det hele, jamen det, så falder det lidt fra hinanden, men så prøver vi igen. Det er en lang proces, og det er det, der er det fede ved det her. Og der skal nok komme noget godt ud. Mine forventninger til den her forestilling er, at det for selvfølgelig, at det kommer til at gå rigtig godt med forestillingen. Men også, at folk de kan se det her anderledes bud på, hvad gymnasiet de egentlig er. Fordi der er mange, der er bange for at tage på gymnasiet, fordi de er bange for afleveringer og skriftlig fravær og sådan noget. Men det er faktisk ikke så slemt, når man først lærer det at kende, og der er faktisk rigtig mange positive ting ved at gå på gymnasiet. Den er måske lidt mere frustrerende, fordi man ikke helt ved, hvordan det bærer derhen af, men jeg tror på, at det ender med at samle sig til en forestilling. Men det er jo altid sådan en proces, hvor man skal have noget is i maven og tro på, at det lykkes i den sidste ende.